Velkommen til Matematik C på Flex. Jeg hedder Kaja, og jeg er en af lærerne på kurset. I den her video vil jeg guide dig lidt rundt i undervisningsrummet, så du bedre kan finde rundt. Allerførst skal vi se, at du her kan se, hvem din lærer er. Du skal bare vide, hvad for et hold du går på, så kan du finde ud af, hvem læreren er. Og herover kan du finde din lærers mailadresse, så du kan altid skrive til ham eller hende. Kurset består af 10 moduler. Og du finder modulerne heroppe i, hvor der står åbne sektioner. Og lige nu ligger der kun 3 moduler, men de sidste 7 er på vej. Inden vi dykker ind i modulerne, så lad os lige se lidt, hvad der ellers ligger her. Det er sådan, at du kommer til at bruge et læresystem, der hedder Edcom. Og der kan du komme ind i Edcom her. Ved at klikke her. Når du klikker der, så kommer det til at se cirka sådan her ud. Og Edcom består af en række forløb, svarende til modulerne faktisk. Og du kan så gå ind i de enkelte forløb, og så kan man se, at der ligger nogle videoer, og der ligger nogle quizzer. Og det er det her materiale, du skal arbejde dig igennem for at lære matematikken. I Edcom, der vil du lære alt det, der svarer til det, vi kalder kernestoffet. Det er sådan, at der er også andre materialer, og hvis jeg lige scroller lidt længere ned, så er der en boks her, der hedder materialer, og her kan du finde de øvrige materialer. Det er sådan, at du kan låne en bog på KVUC. Skal du lige selv henvende dig. Og her kan du så se en oversigt over, hvilke sider i bogen, der passer med de forskellige moduler. Der er også nogle noter, som ligger elektronisk, så dem kan du også finde her. Så det var lidt om materialerne. Den sidste ting, jeg lige vil sige om undervisningsmaterialer, det er, at der ligger faktisk også en formelsamling, og det ligger som en PDF-fil, som du kan printe ud. Og det vil jeg faktisk nok anbefale, at du gør. Det kan være rigtig godt at have den på papir, så du kan blive fortrolig med den. Formelsamlingen er, denne her formelsamling er den, du må have med til alle dine eksamener, også til eksamen uden hjælpemidler. Lad os gå ind i nogle af modulerne. I modul 0, der handler det om at blive fortrolig med kasseværktøj. Det er sådan, at du skal anskaffe dig et lille program, som hedder TI Inspire. Det er et såkaldt CAS-værktøj, og du kan finde nogle informationer om det her. I modul 0, der bliver du vejledt til, hvor du kan downloade programmet. Du skal købe det. Det koster lidt. Det er ikke sådan meget dyrt, omkring 160 kroner. Men det er vigtigt, at du får det anskaffet og installeret. Og det er det, det handler om i modul 0. Så her er der en lille præsentation af det, og du skal også aflevere noget i modul 0. Og hvis du klikker her på aflevering 0A, så er der en instruktionsvideo, du skal kigge på, som vejleder dig til, hvordan du skal forholde dig. Du skal blandt andet ind og kigge i et grundkursus i TI Inspire, så du lærer at bruge programmet meget hurtigt. Og så ligger den første aflevering hernede, og du besvarer opgaven her. Det var modul 0, som handler om kasseværktøjet. Kan vi lige gå tilbage og så se i modul 1. Så kommer vi ind på en side, der præsenterer modulet. Hvad handler det om? Hvad for nogle materialer skal du bruge? Der er både noget i bogen, og så er der Edcom, den her læringsplatform, hvor du skal se videoer og lave quizzer. Der står lidt om, hvad du skal kunne, når du er færdig med det her modul. Og læg mærke til, at der er både noget, du skal kunne uden hjælpemidler, altså uden dit kasseværktøj, kun med blyant og papir, men der er også noget, du skal kunne i Inspire, altså med dit kasseværktøj. Der er 2 afleveringer i det her modul. Det ene aflevering, det er quizzerne, og hvis du klikker her, så kommer du frem til en side, der lige forklarer lidt om, hvad det er for noget, fordi det er noget, der foregår inde i Edcom, altså den her læringsplatform.
Jeg kan lige med det samme advare om, at på et tidspunkt, så skifter Edcom navn til Edaptio, men altså det er det samme system. Det skifter bare udseende og navn. Det skal vi nok informere om, når det sker. Du skal tage nogle quizzer. Der er nogle videoer her, du kan kigge, hvor du kan blive introduceret lidt til, hvordan du kan bære dig derinde i Edcom. Og den her knap, den fører dig direkte ind i Edcom på det rigtige sted, ind i det forløb, der hedder tal, ligninger og grafer. Så der starter du simpelthen bare fra en ende med at se den første video, og så er der nogle videoer, og så kommer der nogle quizzer, som du skal lave og bestå. Det er simpelthen den første skriftlige opgave, du laver. Så du skal bestå de her quizzer. Så det er aflevering i dag. Så hvis jeg lige går et skridt tilbage, så var der jo også en aflevering 1B, og den står der lidt om her. Der er lidt, du skal læse. Der er en video, du lige skal kigge på, som forklarer lidt om, hvad opgave 1B handler om. Og hernede har du så selve opgaveteksten, og du afleverer her. Ja, lad os lige tage og kigge på modul 2 også. Det nye i modul 2, det er, at der er en mundtlig opgave. Det vil du også skulle i nogle efterfølgende moduler. Så i modul 2 er der faktisk 3 opgaver. Der er både quiz i Edcom, og det er fuldstændig gennemgående i alle moduler. Så vil opgave A være quiz i Edcom. Opgave 2B er en skriftlig opgave, og opgave 2C er en mundtlig opgave. Og du skal lave alle 3 opgaver. Så lige en lille advarsel, fordi hvis vi går ned her og kigger ud til højre, så er der noget, der hedder en statusbar. Og der kan du holde øje med, hvordan det går med dine afleveringer. Så vil de her brikker, de vil blive grønne efterhånden, som du har afleveret dem. Man kan faktisk godt komme ind i opgaverne ved at klikke her. Men det vil jeg gerne advare imod, fordi du kommer direkte ind i opgaven, og du springer sådan set mellemledet over her, hvor modulet bliver præsenteret. Så du kan altså gå glip af noget vigtig information, hvis du udelukkende navigerer ved hjælp af statusbaren. Så godt brug statusbaren, men brug den ikke til at gå ind i opgaven. Find din opgave ved at gå ind gennem modulerne her. Så er du sikker på, at du får alle de informationer om opgaverne, som du skal bruge. Ja, til slut så vil jeg lige sige, at hvis du får brug for noget hjælp, så er der noget online hjælp her, hvor du kan skrive et spørgsmål, og det vil vi meget gerne opfordre til, fordi at det er meget tit det, som en kursist spørger om, det er der faktisk mange andre, der også gerne vil spørge om, eller i hvert fald gerne vil se svaret på. Og ved at bruge online-hjælpen her, så kan du hjælpe andre end dig selv. Du kan også gå ind og besvare nogle af spørgsmålene, og vi lærer, vi vil også selvfølgelig sørge for at kigge i online-hjælpen og svare så hurtigt, som vi kan på det. Du er også altid velkommen til at skrive direkte til din lærer, men prøv at overveje, om ikke online-hjælp kunne være en god løsning for dig. Det kan også godt være, at du får brug for noget hjælp, hvor du snakker med din lærer eller med en anden lærer. Og der har vi et tilbud om studieværksteder. Her, der kan du komme ind her. Der er sådan et direkte link. Værkstedsskema for... det virker, det er til AVU-værkstederne. Ja, lad os lige gå tilbage. Du kan nemlig også finde linket hernede, hvor der står værksteder og bogudlån. Og så gå ind i HF-værksteder. Og så er der skema både for værkstedet i Sankt Petri Passage og for værkstedet i Vognmagergade. I Vognmagergade, der foregår det på biblioteket, og i Sankt Petri Passagen, der foregår det i lokale S418. Der står ikke nogen lærernavne på endnu, men det kommer der til. Skemaet skal lige laves og skrives ind, så
Det starter engang i slutningen af januar. Ja, 29. januar åbner det. Så inden da, der vil du kunne se bemandingen både i S1 og V8. På alle sider i mit KVUC, så hvis man skruer helt ned, så kommer man ned i det her sorte område, hvor der er en hel masse praktiske informationer. Hvad kan jeg fremhæve? Jeg kan fremhæve biblioteket måske. IT-supporten kunne det også være, du fik brug for. Et studiekort skal du måske have. Så gå herind og kig, hvordan du får det. Der var værkstederne her, og bogudlån kan du se, hvis du gerne vil låne bogen. Det vil jeg da gerne opfordre til, at du låner lærebogen også. Der er noget om prøver og eksamen her. Lidt ekstra vejledning, og ja, der er mange gode ting. Så det var en hurtig guide rundt i rummet her, og jeg håber, at du er blevet lidt klogere på, hvordan du skal gebærde dig. Lige en allersidste ting, så heroppe, så kan du komme ind og se dine afleveringsdatoer herinde. Og herinde, der har du mulighed for at downloade nogle Office-programmer gratis. Så vil jeg ønske dig god fornøjelse med kurset.